Nej, Gemyse. Det håndtag der, lige når tandhjulet står her. Nu! Var det godt nok? Ja, det vil vise sig. Jeg tror det. Åh, tjep, der var den. Ja, det var den. Jamen, så har jeg jo ikke havde jeg været dygtig. Jo, altså, jeg har... Var den, sagde London. Kom og se, hvad Gemyse har lavet. Ja, sammen med mig. Ja, jeg har også til. Nej, jamen, den gynger jo rigtigt. Ja, det er fuldstændig som bare det gynge. Ja, en gynge her. Åh, en flot en. Så skal vi have gang i legetøjsmaskinen, så vi rigtig kan indhente alt det, vi er bagud her. Jamen, til den her over på bordet. Ja. Skipper, start med skuden til. Skuden til, du er nede med skuden. Kom, Akilop, må høre. Jeg løber lige ud og ser, hvad det er, der er i vejen. Luk døren, om det trækker. Ja, ja. Nej, det er dog utroligt. Man skal også snart gøre alting selv. På den anden side, så er jeg jo klædt på til at gå ud. Så jeg kan jo lige så godt blive inde, når det er lige så koldt som ude. Inde. Tyst, en til. Du har rigtig fået fod på det, Gemyse. Nej, hør nu her, vi er flere der. Stop lige maskinen, skipper. Nu har vi lige fået den i gang. Ja, men alligevel. Hvorfor? Herr Morten siger, du og Lunde vil altså tage Inuk med ud at lede efter julemanden i dag, ikke? Inuk og jeg tager ud. Lunde er chauffør. Og så tænker du slet ikke på, at Inuk faktisk lige har været meget syg. Nå, jamen det var jo i går. Han var helt kold, herr Mortensen. Det er rigtigt. Hvis Inuk skal nogen steder hen, så skal han hjem til sin bedstefar. Og drikke noget varmt. Hvis han har. Altså, vi må have fundet julemanden og fortælle ham om de ønskesten. Det er jo dem, han leder efter. Det er meget vigtigt. Og så er det vores job. Og så er det lige meget med en dreng, der lige har været ved at dø af kulde. Nej, det er det ikke, godt, men... Vi... Så bliver I nu her, til han er rask. Næh, hov. Skipper, Gemyse. Du bliver altså nødt til at hjælpe nu. Næh, det var Inuk, der skulle hjælpe mig. Jeg rydder lige bordet. Hvad er der med hunden? Rudolf! Nej, det er ikke Rudolf, det er en af Inuks hunde. Det må rende ret trappe. Jago! Den hedder Jago. Det må have været ved det store slagsmål i går. Åh, da alle hundene var helt tosset i hovedet af det der hejkød. Ja, det var fordi, det var helt frisk. Nej, den er blødt en hel masse. Jago, du rutsis over ringe, Gunne. Vi bliver altså nødt til at hjælpe Inuk. Det er hans bedste hund, og hvis den ikke kommer, så bliver den skudt. Hvad siger du? Nej. Det må han ikke. Nej, det er heller ikke Inuk, der vil. Det gør man heroppe. Hans bedstefar skyder den, hvis den ikke bliver rask. Hans bedstefar? Jeg troede, den bedstefar var så rar. Han er rigtig dum. Ja, det var dog utroligt. Nej, jeg tror, I er meget uretfærdige. Heroppe er hunden jo ikke kæledyr. Andre steder beholder man jo heller ikke en gris, hvis den ikke kan bruges, eller en ko. Det er da ikke en ko. Nej, men det er lige meget med alle de der andre dyr. Kan vi hjælpe Jako? Jeg tror, at benet er brækket. Det her ser meget skævt. Jamen, den er også besvimet. Ja, det er på grund af smerterne. Hver gang den vågner og prøver på at gå, så besvimer den. Hvor ved du meget, skipper? Kan du gøre noget? Jeg skal forsøge. Kog noget vand, Gemyse. Ja. Det er rigtigt, skipper. En god kop te har altid hjulpet. Som mor altid sagde, en god kop med te i en kop, så holder sygdommen op. Mortensens mor, ja. Te. Nu har jeg hørt så galt. Te! Herr Mortensen. Nu tager skipper, og Inuk tager hunden der. Ja, ja. Og imens så kører du og Lunde ud og leder efter julemanden. Ja, for det er meget vigtigt. Viskestykker, hurtigt viskestykker. Den slupper jeg. Eller bare noget stof. Altså, jeg kan sagtens finde rundt derude alene. Nej, jamen, det kan jeg da selv klare. Jamen, du har jeg jo kørt en del ude på isen. Ja, og det er derfor, du skal være chauffør. Du skal bare køre der, hvor jeg siger, så skal vi nok finde julemanden. I kårvand, ikke Gemyse? Nej, ikke endnu. Egentlig skulle vi have noget kassebind. Jamen, jeg finder et eller andet. Ja, skal vi gå, herr Mortensen? Ja, så må vi jo klare os uden Inuk, Gemyse. Hvad siger du? Jeg tror, det koger lige om lidt, skipper. Ikke noget. Farvel. Og lige vel. Så, nu skal vi se. Farvel da, må jeg dage blive lyse, og jeg sind blive let. Farvel. Farvel. Nu drager jeg ud i ødemarken og vender måske igen tilbage her. Farvel. Farvel. Leve juleglæden hos store. Leve juleglæden hos små. Farvel. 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 Jeg vil nu sige farvel. Farvel til jer, der bliver tilbage. Jul.
julemanden lever! Hyggehejse! Hyggehejse! Hej! Og så finder jeg julemanden. Vandet, gemyse, nu må det snart kåle. Selvfølgelig finder vi ham, og så er han her i morgen til den store dag. Den store dag? Ja. Hvad dag er det der i morgen? Jamen i morgen, der er det da den 18. december. Ja. Den hvad? Den 18. december. I morgen er det 844. gang, at det er den 18. december lige netop på den dag. Nu kommer vandet. Ja, det var godt, gemyse. Kom med det hurtigt. Så den 18. december er jo den dag. Hvad skal du bruge vandet til, Skipper? Lun til Jaku, Josinavi og Akritslungo. Hulaneng, Elak, Immaka. Altså, nu har jeg lovet, at I nok godt kan hjælpe hunden. Kom så her, Vortis. Jo, altså, den 18. december er jo den dag. Ja, vi skal nok hjælpe hunden. Kør nu afsted med jer. Jamen, jeg tror da ikke, jeg fik nævnt, at den 18. december... Hyggehejse! Kom så her, Morten. Nå, vi må se at komme videre med hunden her. Hvor er det synd. Hvorfor har de også bidt den sådan? De har været op og slås. No. Den har sikkert også bidt nogen. Hvad vil du gøre, Skipper? Jeg vil prøve at lægge en skinne her, sådan at det ikke går ondt. Og så den ikke besvimer. Mm. Jamen, hvad skal du så bruge det kogende vand til? Hvad er der nu? Det er herr Mortensen. Han nægter at tage ud i ødemarken uden håndbog for nisser. Den står lige inde i regionen. Nå, så kan jeg jo snuppe den derinde. Og Lunde? Ja? Husk at lade som ingenting med det der med fødselsdagen. Ja. Den 18. december. Hyggehejse. Skipper, hvorfor skal du bruge kogende vand? Ja. Til te. Jeg kendte en gammel skibslæge engang. Han sagde, en god kop med te i en kop, så holder sygdommen op. Så gå lidt rundt for at holde varmen. Det er da også utroligt, at det skal være så koldt. Sikken et filter, de har lavet. Bare vi havde haft de to ønskesten, bum, så kunne de have filtret dem ud. De ønskesten skal ikke bruges til noget som helst, Lunde. De skal vente og ligge til julemanden. Det var også bare for sjov, ikke? De sten er ikke for sjov, Lunde. Nej, det er jeg. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Hey, og jeg glæder mig til at fortælle julemanden, at det er os fra Nissebanden, der har fundet de to ønskesten. Det var jo egentlig Inuk, der fandt ud af, at det var dem, ja. Selvom det var Puk, der fandt den. Ja, det er så sandt nok. Og det skal også komme med i herr Mortensens rapport til julemanden. Det lyder flot. Ja, det bliver da også flot. Kunne du ikke lige tage håndbog for nisser? Jeg står her ved at vikle ud. Kan du ikke selv tage den? Den ligger nede i slædetasken. Hvad siger du? Nå, ja, hvis du ikke selv har tid, så... Hvordan skal... Kan du ikke slå op, Lunde? Jeg kan ikke vandre. Ja. Kan du ikke bladre? Jo, men jeg har nogle hunde her. Ja. Sådan der. Men jeg ved ikke, hvor jeg skal bladre hen. Der bør der stå et eller andet sted, hvordan man trakterer sådan et hundeslæde. Sådan et hundeslæde-piske arrangement. Det tror jeg, vil øve mig på. Så kan du læse. Jeg kan jo ikke læse. Nej, du kan da heller ingenting. Også det må jeg tage mig af, hva'? Også det. Bladre nu, hva'? Bladre? Jeg skal lige have... Basit. Hvad siger du? Jeg sagde, at jeg sidder til... Jeg bladrer. Jamen, jeg bladrer nu. Jeg bladrer. Jamen, jeg bladrer. Videre. Her. Nej, bliv dog ved. Ja, jeg har bladret. Bladrer sådan lidt. Her. Nej, bliv du ved med at bladre, indtil jeg siger... Stop! Stop! Du er kommet alt for langt. Undskyld. Bladre tilbage. Her. Hunde. Slædekørsel. Ja. Punkt 1. Hvordan man starter slæden.
Ja. Man skal bare stille sig på slæden. Kom, Lunde. Kom, det gør vi. Ja, men jeg skal lige have fortøjet dyrene, fordi ellers kom så løber nu, de. Kom nu, Lunde. Det kan da vel ikke vare så længe. Ja, jeg skal, du er et møl, du er. Jamen, det vil sige, det er lidt indviklet herhen. Nå, så, det var helt sjovt. Gider du skubbe slæden lidt herhen? Så det. Nå, det var meget sjovt, Lunde. Er du lidt fummelfinger, eller? Ja. Er det rigtigt? Jamen, jeg er sikker på, at det er rigtigt. Så skal du fyre. Men lidt så. Vi kom der. Det var et sted der. Ja, det har jeg set. Altså. Ja. Du skal føre slædepisken, altså pisken her, skal du føre helt, så den ligger sådan strakt helt tilbage bag slæden. Ja, men så skal du lige tage skaftet. Skal det? Ja, sådan der. Ja, så skal den og så skal den strækkes helt ud, ser du. Ja. Sådan. Sådan. Det er den nu. Godt. Og så? Så se. Ja, så skal man så videre ved at sige dame. Eve. Nå, nej. Sådan siger man det ikke, Morten. Det står der. Nej, fordi det skal, altså, du skal ikke sige det så dybt. Jo, altså det første, dame, ikke? Det skal du sige, det skal du sige dybt, ikke? Men det næste skal siges højt. Højt, nå, sådan. Eve. Nej, højt, som ligesom en pigestemme. Nå, dame. Nå, ja. Nå, Eve. Nej! Det er Virgo! Åh, nej! Mortensen, vi når aldrig op til de hunde. Vi må da sige at komme hjem, Lunde, snart ikke. I morgen er det jo den 18. december. Ja, altså, jeg ved ikke, altså, så må vi jo begynde at gå. Hvad siger den? Jamen altså, så tror jeg ikke, vi når hjem, før det bliver mørkt. Så kan jeg ikke finde vej. Hvad skal vi dog gøre? Ja, det ved jeg ikke, altså. Jeg er jo kun chauffør. Åh, Lunde. Ja, hvad står der i håndbog fra Nisse? Ja, et øjeblik, Lunde. Hvad skal jeg så? Lunde, ja. Kunne du ikke bladre? Hvad? Vil du bladre? Ja. Du har hans. Nå, fordi du kan ikke bladre med din. Ja, du siger. Så nu skal sådan bladre. Her. Ja. Bladre. Det er meget, meget svært at få ordnet alt på det skadekommende dyr. Hvis der er knuder i knas med kvasten, må man altid holde huden rød. Er der ikke mere ris i lasten, så tager skien i den anden grød. Er man træt og hænger lidt med huden, og er nissenæsen grøn som sne? Har man hængt med øret hele ugen, så tager grøden i den anden ske. Bliver kagemænd og klein og krøllet, og er kagerullen købt på klods? Er det hele lige til nisseøllet, skulle du tage at gøre ligesom os? Og Nissebanden sætter intet over styr med til skadekommende dyr, ja. Nissebanden, vi har klaret det uden stort postyr. Der er ingenting, der klipper, når blæden hedder skipper. Kan vi ordne benet, hvor det er brak? Så vi vinder kun en sejr med sådan en dygtig sygeplejerske. Skipper en ryner. Ja, Nissebanden har gjort den rask. Nå. Stof. Så. Stof. Finger. Te. Ja, tak. Finger. Te. Inderba. Berisiva. Det kan du tro. Den bliver helt rask, når den altså vågner. Er det ikke rigtigt, skipper? Det kan du stole på. Puk, hvordan kunne du forstå det? Det kunne jeg da heller ikke. Men man har da lov at gætte, ikke? Sådan endnu. Så kan du tage den med hjem til din bedstefar og sige, at han godt kan spare krudtet. Ja, for Jakob bliver helt rask. Ja, nu skal jeg bære den op ad trappen for dig. Forsigtigt. Skal vi ikke have ned, så den har fat der om benet, så er det så. Det er nok lidt tungt. Ja, det er lidt tungt, det er. Så kan du bare lægge den til slæden, mens du kører hjem. Så kan man virkelig kalde det en slædehund. Den skal nok komme, så. Hold det var godt. Skib vejen nu. Så. Har du fat i nu? Ja. Det var godt. Skib vej. Ja, hvad er det nu? Tak. Åh, ikke farvel. Hej. Nej. Hvad har vi her? En lem. Lige over julemandens seng. En lem i gulvet lige over julemandens seng.
Hør, ved I hvad? Hør. Jeg får en idé til en fødselsdags overraskelse til hr. Mortensen. Ja. Jo, jo. Så hvis I nu kommer, og så gør vi det. Så gør vi det. Nej, det kan man ikke. Ja, så var det vist legetøjsmaskinen, mine nissedamer. Men altså, du kan jo nok forstå, at når du ikke vil trække mig, så må jeg jo trække dig. Du skal lystre. Hvad? Det var vel nok en stor slade. Jamen, det må jo være en luksusmodel. Ja, det ser du en mus, som om den er løbet hjemmefra. Kanskje det er en dusør eller noget. Men det må vi hellere se nærmere på. Dæk! Ja, du lystrer. Det mærker sig, en er vant til at arbejde med dyr. Nå, lad os så se på denne hersens model. Nej, det er vel nok ellers en masse dyr, der har taget frakken af her. Ja, og herfrem, det er også en masse dyr, der har frakken på i sand. Nej, ja, I bliver fremme. Jeg har aldrig været helt tryg med fremmede dyr, vel? Sit! Dæk! Ned! Rødt! Det er også et vildsomt langt, det her. Nå, men hvad? Det ville alligevel være mere komfortabelt at lade sig transportere med den her store model. Hvis bare ikke at snørene der var indviklet i de isklumper. Men det kunne være, man skulle prøve at udvikle dem, så man kunne komme afsted. Ja, vi venter til det bliver lyst. Det er også blevet grummeligt mørkt. Over det hele efterhånden. Monstro, man skulle. Der er ikke umiddelbart nogen krog at se. Next, jeg tror, jeg smutter i skændene her. Det kan jeg vel sagtens klare. Ja. Det klarer jeg snilt. Jeg har været FTF'er som barn. Au! Nej, I bliver bare der! I har jeres egen skærn, ikke? Hvad er det nu, der går rundt herinde? Åh, min frakke! Jamen, det er jo... det er de sten! Ja. Det er mine sten. Har I set to ønskesten? Hvad? I er dummere end Parsley Pedersen derhjemme. Ikke fordi I er en alt for klog stald. Jeg kender i hvert fald ingen, der kunne finde på at overnatte herude midt på sneen hele natten. Punkt 168. Man tager nu topblokken B og lægger ind i hullet F. Med den bredeste side Y opad. Og den korte side P nedad. I det man holder topblokken B i hænderne, G og H, og langsomt bøjer armene A og A2, så topblokken B nedfældes i hullet F, og udfylder dette N. Så, ja, så skulle den være færdig. Hvordan kommer man ind? Ja, hvordan kommer jeg ud? Det var da mærkeligt, jo. Bare at du ikke har sprunget et punkt over. Ja, lad os se. Nu kan jeg komme ud. Ja, og jeg kan komme ind. Ja, jo, men jeg er jo ikke samtidig, vel? Nej. Hvor er det dog en udmærket bog, se. Se. Nu har vi bygget en iglo. Nej, iglo. Hvorfor? Ja, iglo, det hedder det på Grønland, så det betyder hus. Iglo. Jamen altså, i håndbogen står der iglo, og vi har bygget den efter håndbogen. Ja, nej. Iglo. Altså, det hedder ikke... Kunne vi ikke bare kalde den snehytte? Jo. Det er nu mærkeligt, hvordan kan det være så varmt inde i al den sne? Det står der, der er. Skal vi prøve? Ja. Kan du være der? Ja. Jamen, jeg skubber sig. Den der, han kommer ind. Ja.
der. Jeg skal lige lukke den her. Så. Ganske god plads. Og det er nu godt, vi kun er to. Ja, det havde nu også været rart, hvis vi havde været her alle sammen. Eller hvis vi havde været hjemme hos de andre i varmen. Ja, det kommer vi i morgen. Tror du. Åh, nej! Hvad er det her, Mortensen? Ja, vi skal sove her i nat, ikke? Jo, fordi indtil det bliver morgen. Ja. Og det er meget, meget koldt, og måske bliver jeg forkølet. Måske, ja. I morgen. og i morgen, der er det den 18. december. Ja, der er det min fødselsdag. Tillykke, herr Mortensen. Det var så lidt.